en flok unger på vej til præst. En præst med en særlig mission. Det var helt sikkert noget, som gjorde indtryk på dem. Hele foregik i en kirke midt i Esbjerg. Og så var der også en kunstmaler. Det har overrasket mig lidt, hvor gode de er til det. Altså, de er både ret gode til at blande farverne. Farver, ja. De unge skal på 5 timer lave 5 malerier. De skal male hjemløse. Og når malerierne er færdige, hænges de op i vores Frelsers Kirke og hænger der i 14 dage. Derefter sælges de på auktion, og overskuddet går til de hjemløse i Esbjerg. De unge kommer fra Sankt Nikolajs skole i Esbjerg. Ida Møller på 13 år på billedet her har gjort sig sine tanker om projektet. Ja, at vi får jo malet en masse flotte billeder, og at vi får nogle penge i kassen om et par uger til de hjemløse. Konfirmanderne er gået vældig op i det, især blev det jo konkret for dem. Den dag vi havde besøg af André, som er en af varmestuens brugere. Da André var på besøg, der lyttede de meget. Og de havde ikke rigtig så meget at spørge om, men de hørte rigtig godt efter. Vi har snakket om det siden, og lige da han var gået, så spurgte jeg dem, kan I male noget af det her? For eksempel, ja, det kunne de godt. De var helt entusiastiske. Der var en masse ting, der var blevet meget ind i. Der noget, som gjorde indtryk på dem. Benjamin Dam Nyborg har mødt de hjemløse, ligesom de fleste af os. Nej, nogle gange, når man går ned i Føtex, så står de med det der hus forbi. Ja, det forestiller sig mannequin og en skuehylde. Det skal så være en tøjbutik, hvor så den hjemløse sidder udenfor. Det er rigtig godt. Pau Joachim Kirk synes godt om projektet med de hjemløse og maleriet. Det er meget fint, men det er også godt, fordi så er nogen, der får noget ud af det. Jeg har lige mødt en, der er sat på en bænk, som der har været hjemløs. Ja. Men nu har der været en person, som hedder André, herinde til vores præst. Han har så fortalt om, hvorfor han er blevet hjemløs, og så også hvordan det er synd for ham. Ja. Og så har han også en hund. De billeder, som vi maler her i dag, de skal så sælges på en auktion. Og for da vi sagde til André, så blev han sådan lidt overrasket, eller sådan glad, sådan lidt glad, tror jeg. Kunstner Lotte Lambæk lærer de unge om malerteknikken. Konfirmander med farver er jo et kreativt projekt med nogle helt unge mennesker, som skal prøve at arbejde med farver, flydende farver, som de sikkert ikke er vant til. Farverne, det der er spændende med farverne, det er, at der jo egentlig ikke er noget facit. Det har overrasket mig lidt, hvor gode de er til det. Altså, de er både ret gode til at blande farverne, og de er meget koncentrerede. Det havde jeg ingen anelse om de ville være. Vi har mange interesseorganisationer på mange områder, men lige præcis de hjemløse i den by, jeg bor i, de har ingenting, altså, så man behøver sikkert være i tvivl om pengene nu bliver brugt godt, fordi det gør de. Vores projekt går jo til, at hjemløse noget her i byen, de kan få en julegave til jul, og det tror jeg, det vil kunne hjælpe en del. For det første, at konfirmanderne har fået en fornemmelse af, at man kan leve på en anden måde, end de selv gør, og måske ikke nogen særlig sjov måde. Vi glæder os til i dag at få malerierne hængt op, og forældrene kommer og ser dem, og håber jo på, at der kommer rigtig mange til vores auktion den 14. december. Og så blev kunstværkerne båret fra sognehuset over i Vor Frelsers Kirke. Her var der fernisering for forældrene. Og så hænger billederne i 14 dage i kirken, Vor Frelsers Kirke i Esbjerg.
ind til auktionen. Ej, der kom en krans op.